som jeg ligesom faldt specielt ved musikken, det var at spille inden for en tradition, men så også tilføje et eller andet personligt. Altså jeg er jo begyndt at gå rigtig meget til jam her på tiden, og det er rigtig spændende, fordi man kommer i alle mulige samspilsituationer og bare bliver smidt ind i en eller anden ny konstellation. Man skal jo ligesom præsentere alt det, man kan nærmest i en solo. Få folks ører til bare piger eller sådan. Jazz, det handler også om at give overraskelser. Mit navn er Alfred Okensi. Jeg er 19, og min store passion, det er altså at spille klaver. Rytmisk musik, det er også rigtig meget danne relationer. Det, at man kender sine medmusikanter på et personligt plan, har rigtig stor indflydelse på, hvordan man spiller sammen. Fordi man har det her store fælles grundlag af musik, man trækker på. Tag noget, som er spillet så mange gange, og føre det et nyt sted hen. Altså, jeg har også begyndt at komponere rigtig meget. Jeg synes, det er virkelig sjovt. Det er også bare en leg med idéer. Inspirationen til mine kompositioner, det kommer til det, altså personlige oplevelser. Det kan være en god følelse, man har haft i en bestemt situation. Når man komponerer, så handler det også om at skabe noget originalt. Og det kræver også, at man træder væk fra alt det, man kender, og det andre kan forstå. Det er de der få øjeblikke, hvor det hele bare går op i en højere enhed, altså man spiller for. Og det sker sjældent, men det er ligesom det værd, de øjeblikke.